Det lyder lidt underligt, men vi laver lige en crossbar challenge. Ja. Og taberen får en straf. Ja. En dejlig straf. Ja. For jeg går lidt flødeskummer, så kan jeg regne ud, hvad skal det være. Og så begynder vi. For helvede. The Pro Masters of Pros. Ja. Kigger på bolden. Fokuser. Nøj. Og nu er der Nikos tur. Ja, det er kedeligt, siger han. Sådan. Mig, der bilen med efter min kæmpe fail. Kan han ramme? Nej. Dammit. Nu er det Nikos tur igen. Sådan. Nu skal det være. Det er en gay. Nu er det Nikos tur igen, og han vil lave en yderside. Hvor fuck skulle den hen? Man, han gør så klar. Han ligner en gay. Han ligner en gay. Ja, det gør han. Fuck, det var et bøsseskud, det der var jo. Gay! Jo. Nu er det Nikos tur. Oh my god. Så prøver vi lige at filme inden for målet af. Kom nu. Han var bange, fordi der er så et lille dyr på ham. Ja, jeg skal nok passe på din iPhone. Ja, nu skal vi tage ud på marken. Dernede. Vi tager den, sgu. Vi tager den. Den gør lige der. Det er frækt. Rigtig frækt. Martin, kom over! Lækker stønd lyd. I'm the king of the world! Nu er det Nico igen. Jeg var lige en bøsse bælebåde. Prøv at se målet det der. Men han ramte herhen. Det er en rigtig bale. Og jeg skal lige sige, at vi spiller med, hvem der først rammer. Marl, skyder bare første gang. Du får lige et forsøg til. Nej, du skal bare lige drible lidt. Nej, du er så god til at ramme overlægger op på skolen, Maja. Nu er det Nikos tur igen. Nu løber min fine lille søster lige derud for at hente den. Sig noget. Sig noget. Du kan sige noget. Sig noget. Sig noget. Noget. Du får godt finde ud af den. Din lille gay. Mario, han skyder første gang igen. Goal, det var en dribling. Det var en dribling. Jeg skyder ligesom skal lige se bolden. Mario, skyd derfra. Ja, det var flere. Skal vi lave nakker? Svart crossbar. Det er tæt på, faktisk. Det er lidt en lang crossbar challenge, men han skyder første gang igen. Ja, du scorede! Det her, det var fucking overlægger ind, mand. Lige i krogen. Mario, nu er det bare lige at se, at jeg kan ramme den. Tror du, jeg kan det? Så er det Nikos tur igen, og jeg skød lige før. Han missede. Okay, og straffen det er, at han skal have, det flødeskum. Det skal han have tværet ud i hovedet. Og Maja, kan du huske, hvordan det skulle være? ja, selvfølgelig. Så det skal vi bare gå i gang med. Jeg ringer lige sådan lidt. Dejligt. Okay,
det er Nikos tur. Så jeg kan ved med ikke score 3 ud af 3 gange. Ja, han prøver at score 3 ud af 3. Jeg henter bolden. I blev så helt sødt. Skide. Okay, nu er det min tur. High five, Emma. God lyd. Og Nico, han står lige og pisser. Majas, du. Jeg er færdig. Du kan ikke ramme mig, du fucking stor fæl. Fucking fælet. 100% chance, måske næsten. Måske nærmere 0% chance for at koster. Lad os prøve. Ja, han prøver at ramme. Jeg tror ikke, den kun sparket ned i jorden. Så tæt på. Så den er jeg er så. Jeg har ramt en fucking overlægger. Du er stolten! Fed kommentar. Nico, han har det rigtig hårdt. Nico, er du klar? Det var ikke en fail. Nå, det er okay. Det gjorde faktisk ikke så særlig ondt, vel, men han ramte mig i bollerne. Så næsten.